Hvem kunne være interesseret i sådan en musemåtterfaring? Jeg tænker, at det er nok nogle unge, der spiller computer. God idé, Frederik. Vi bliver nødt til at bruge AIDA-modellen. Hvad er nu den går ud på? Først skal man have køberens opmærksomhed. Okay. Hvordan får vi køberens opmærksomhed? Vi skal da have en kendt person med. Jamen, hvem ser de unge gamere op til? Jeg ved det. Gaben. God idé, Frederik. Lad os ringe til ham. Ja, hallo. Det er Frederik ude fra Laurbjerg. Jeg vil bare spørge, om du vil være med i en reklame. Det er for en musemåtte. Jamen, det er i orden, Gaben. Så ses vi om en halv time. Okay, nu har vi så fået køberens opmærksomhed. Men får vi hans interesse for musemåtten? Vi får da Gaben til at sige, at det er hans favoritmusemåtte. For satan da, Frederik, du har fat i noget. Når køberne har fået interesse for vores produkt, så skal vi opfylde deres ønske. Ja, men hvad er det nu alle de unge gamere egentlig ønsker sig? Jamen, de ønsker sig jo at blive professionelle. Nå ja. Hvad nu hvis vi får Gaben til at sige, at musemåtten hjælper dem til at blive professionelle? Det gør vi sgu. Ja. Nu mangler vi bare handling. Det betyder, at vi skal få forbrugeren til at købe produktet hurtigst muligt. Det gør vi ved at give dem, der har set reklamen, et godt tilbud. Så får nemlig solgt rigtig mange musemåtter. Ja. C'est la banana. Hej, mit navn er Frederik, og jeg skal ud og høre, hvordan Gaben synes om vores nye SteelSeries musemåtte. Gaben, hvad synes du om vores nye SteelSeries musemåtte? Jeg synes, den er fantastisk, og ja, det er faktisk min nye favoritmusemåtte. Og jeg vil bare sige til alle jer unge gamer derude, hvis I gerne vil blive professionel, så vil jeg råde jer til at købe denne SteelSeries musemåtte. SteelSeries musemåtte. SteelSeries musemåtte SteelSeries musemåtte. SteelSeries musemåtte. er en god musemåtte. Det er en god musemåtte. Er en god musemåtte. Det er en god musemåtte. SteelSeries musemåtte. Det er en god musemåtte. Yeah.